Nu skal vi have lavet nogle pandekager. Og det er ikke så meget vikingetid, som det er middelalder. Men det er mere for at for det første kan det demonstrere det, at man faktisk kan lave brød på pander. For det andet så får vi så også lov til at bruge noget af det der fine hvide hvedemel, som har været fint og dyrt og sjældent brugt. Det er lunet mælken. Når man luner mælken, så hæver tingene simpelthen hurtigere. Vi er så vant til, at vi kan bruge sukker og salt til alting. Sådan har det ikke altid været. Salt har været dyrt, men man har brugt det. Så det er noget af det, du har sparet sammen til. Men sukker, det sukker, vi bruger i dag, det fine hvide sukker, det er roesukker. Og det får man faktisk først for 100-125 år siden, i slutningen af 1800-tallet. Før det har du fået sukker fra de vestindiske øer blandt andet. Jeg skal have ca. 400 gram mel i det. Jeg skal lave sådan en blød dej. Den skal være ikke for fast og ikke for løs. Men sukker og salt er faktisk også med til at få dejen til at hæve ordentligt. Når den er æltet, siger det sådan en god gammeldags skæredej, så skal den hæve en times tid. Og så bliver den rullet ud i nogle små pandekager, så man kan putte noget fyld i. Det er en middelalderret. Og hvis du kommer længere op i middelalder, så kan du så også få nogle krydderier i, som jeg ikke vil hælde i, som kanel for eksempel. Og i det hele taget, de der søde krydderier, kanel, kardemomme og sådan noget. Hvis man laver det hjemme i sit eget køkken, så eksperimenter lidt med det. Men nu laver jeg den i sådan en virkelig minimalistisk udgave. Nu er den færdig, og så skal den lige hen og stå et lunt sted. Og vi skal have nogle forskellige ting i det. Vi skal have nogle nødder i det. Vi skal have noget tørre frugt, som giver lidt sødme. Og vi skal have nogle af vores gode, fine og meget moderne æbler. Og det skal jeg lige skære lidt ud. Så skal jeg få det min dej frem, som er hævet, heldigvis. Og der laver jeg cirka 8 små pandekager af. Hvis man har prøvet at lave pirokker, så kender man nogenlunde størrelsen. Det er lidt det samme system i virkeligheden, hvor du bruger. Jeg har sådan cirka den her størrelse her. Man skal være opmærksom på, at de hæver altså også lidt på panden. Og det gør vi alle 8. Nu har jeg rullet alle 8 ud. Det jeg gør nu, det er, at jeg tager lidt æbler. Og lidt af det her blandede fyld her. Og så lukker jeg den sammen. Så kan jeg faktisk stege. De skal ikke efterhæve eller noget. De skal steges med det samme. Jeg kan så sige, nu bruger jeg hvedemel. Det har nok heller ikke været det, man har brugt mest i vikingetiden. For hvedemel har været dyrt. Og så er det ikke de fine, hvide, meget hævende, glutenholdige hvedemel, vi bruger i dag. Det er moderne. Og det tager lige lidt tid. Man skal også lige huske, at de skal altså lige være nok indvendige. De her brød her. De her skal altså spises varme, så smager de bedst. Altså, det er lidt svært at finde ud af, hvornår præcis de er færdige. Jeg tror, vi prøver. Man kan altid få det gamle nummer. Hvordan ser det ud, når du skærer den over? Og vi kan vist konstatere, at den er færdig. Den ser sådan her ud, når den er skåret over. Æblerne er selvfølgelig ikke kogt igen. Hvis man vil have nogle æbler, der ikke er alt for sprøde, så skal man lave nogle mindre stykker end det, jeg har gjort her. En af de her pandekager på næse, det er rigeligt til en dessert. Den her vil jeg servere med honning. Og det er flydende honning.